så kommer der en mirakelkraft, og så kommer der noget nyt ind. Så kommer hans ånd, den levende Guds ånd, til at bo i ens indre. Gud, han er Gud, som er dynamisk. Han vil mere. Der er mere at få, der er mere at komme efter. Det er ikke færdigt nu, her by. Der er mere at komme efter, der er mere, du har for os, end vi har oplevet i dag. Tal ikke til Gud om dit store bjerg, men tal til bjerget om din store Gud. Apostlenes Gerninger er det første kapitel, og jeg taler bare ud af mit hjerte i formiddag. Jeg har ikke nogen noter eller noget som helst. Vi går sådan et skridt frem, som Herren han leder os ved sin hellige ånd her. Og der står i det første kapitel og vers 1 i Apostlenes Gerninger. I min første bog, det er Lukas, der siger det, fortalte jeg dig, Theophilus, om alt det, som Jesus gjorde og lærte fra begyndelsen. Lige til den dag, han blev taget op til himlen, efter at han ved Helligånden havde givet sin befaling til de apostle, han havde udvalgt. Helligånden giver altså sin befaling til visse mennesker. Er du klar over det? Helligånden giver sin befaling til apostlene, står der. Apostelkaldet begrundes i, at den hellige ånd taler til apostlene om, hvad for en vej de skal gå, hvad for en vej kirken skal gå, hvor vi skal hen af, hvordan tingene er, hvordan situationen er, hvordan tiden er, hvordan vi skal bygge op. Amen. Det er ikke sådan til hvem som helst, men Herren han giver til apostlene den her befaling om, hvad vi skal gøre. Så kan folk adlyde det eller lade være. Det er sådan set ligegyldigt. Nej, det er ikke ligegyldigt. Det er fornuftigt at adlyde det. Men det er vigtigt at forstå, at Gud har sat tjenester. Det er en af Danmarks største problemer, det er, at man ikke længere tror på tjenesterne. Gud rejste apostolsk kirke op i Danmark for 100 år siden, for at fortælle, at der er apostle og profeter. Og der var mange stærke, stærke apostle og profeter på det tidspunkt, både i pinsevækkelsen og også i apostolsk kirke. Men det gik hen og blev institutionelt. Det gik hen og blev kirkesamfundsagtigt. Næsten alle apostolske kirker, næsten alle pinsemenigheder, og det gælder faktisk alle pionerbevægelser, de stiftede deres menigheder de første 20-30 år. Næsten alle, for eksempel apostolske kirkes menigheder, de blev stiftet indtil 1939. Siden da er der ikke pioneret ret meget. Nogle få menigheder her og der. Men det var op til 39 en eksplosion ud over hele verden. Pionererne, apostlene rejste rundt, profeterne rejste rundt, og sådan skete det også i andre kirkebevægelser. De første 20-30 år, bang! Så kommer byråkratiet ind, så kommer kontrolmekanismerne ind, så kommer samfundsånden ind, så kommer alt det der ind, som begynder at stække og hindre og få orden. Og det er godt med kasser, og det er godt med organisering, det tror vi vældig, vældig meget på. Men halleluja, Herrens ånd, den er ubegrænset. Og mange gange så vil vi begrænse Guds ånd. Mange gange så vil vi sætte grænser for, hvor langt det skal gå, hvordan det skal være, og så videre, så videre, så videre. Det gælder også Indre Mission og mange andre bevægelser. Hold det fast, der var Indre Mission, da de startede, var der 1100 menighedshuse, missionshuse, ud over hele Danmark. De 918 eller de 1018 er i dag genbrugscentre, eller hvor meget det nu er, eller er solgt til. Det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Pionertiden, den er en fantastisk tid, og der prøver vi altid på, ligesom at blive ved med at være. Det er vældig, vældig udfordrende at være der i pionertiden. Men vi kan hurtigt blive satte, vi kan hurtigt blive organiseret, struktureret. Det bliver sådan og sådan og sådan, og så lægger vi tingene sådan, og så går livet, dynamikken og kraften ud. Amen. Men der er nogen, der skal løbe foran og sige, vi skal den vej. Halleluja. Vi skal lave skole, vi skal lave universiteter, vi skal have medietjeneste, vi skal have kultur, vi skal have musik, vi skal ud og hjælpe de nødlidende, vi skal hjælpe de fattige, vi skal rejse ud til missionsmarken, vi må på Haiti, vi må til Nordkorea, vi må afsted, vi må gøre noget for Herren. Det er lidt, vi kan. Og så håber vi, at der er nogen, der følger med. Okay, det var lidt hårdt, måske for jer. For vi skal jo etablere vores liv her. Ja, det skal vi. Men vi har et kald, og vi har en opgave, som vi skal udføre. Og den er vældig betydningsfuld. Nå, det var en lille mini-prædiken, I fik gratis her. Vers 3. Efter sin lidelse og død trådte Jesus frem. Forstår du den, Allan? Efter sin lidelse og død trådte Jesus frem. Hvad? Det er evangeliet i en nødskal. Hva? Efter sin lidelse og død trådte han frem. Så kort kan evangeliet forkyndes. Så stærkt og fantastisk er det, så enkelt. Efter sin lidelse og efter sin død, så trådte han frem. Ved du hvad? Der er faktisk et princip her, som gælder dig og mig også. Der er nogle lidelser, vi har på vores vandring. Og når vi er igennem de der lidelser, og det er ikke så meget som, det er både det ene og det andet, det kan være sygdom, det kan være mange, mange andre ting, men det kan også være lidelsen at elske. Lidelsen at elske på trods af, lidelsen at elske på trods af had, på trods af modgang, på trods af modstand, på trods af verden, på trods af ondskaben, så alligevel bliv ved med at elske, bliv ved med at tilgive, bliv ved med at give, bliv ved med at prise, bliv ved med at søge Herren, bliv ved med at elske dine brødre. Det kan godt være en lidelse,
Men ledelse, det er faktisk en god dokumentation for, at man elsker rigtigt. For hvis man bare elsker sådan, ja, jeg elsker dig, du, hey, I love you, oh, I love all of you. Det er nemt at sige, ja, det er ikke det. Men der, hvor du giver dit liv, og der, hvor du lever en kamp igen med nogle år, eller kort eller lang tid, der, hvor du står i en distance, hvor dit kød, det bare skriger på at blive accepteret, og bare få ret, og så videre. Der er en voldsom lidelse. Aposteltjenesten, som vi lige talte om før, er kaldet til at leve i lidelse. Der er ikke så mange lederseminarer, men det står mange, mange steder i skriften, at apostlen, han skal være en lidelsesrepræsentant. Det betyder ikke, at han skal runde. Nej, nej, nej. Han står med kærlighedens hjerte, barmhjertighedens ånd. Han står med visdom og kundskab og mod og handlekraft og beslutsomhed. Midt i lidelsen, midt i modgang, midt i behovene, midt i manglerne, midt i, at de bedste medarbejdere forlader ham, midt i, at djævlen han raser, midt i sindet bliver bombarderet af dæmonisk aktivitet, så står han bare der. Halleluja, han som er i mig er større end ham som er i verden. Come on, venner, lad os bygge Guds kirke. Det er en ledelse. Amen. Det er en ledelse. Den hører også til dig som en troende. Du må indstille dig på, at du har, det er ikke en gratis omgang, altså. At være troende. Er der nogen, der kan sige, det er rigtigt. Den dag, jeg tog mod Jesus, der fik jeg fred i mit hjerte, og jeg fik fred med Gud, men jeg skal da lov for, at jeg fik krig med alle mulige andre. Eller hvad? Er det sandt? Så lad være med at komme til Jesus. Bliv i din lille fredshule, gem dig og hyg dig og gå til helvede på første klasse. Jamen det er sådan, det er. Det er sådan, det er. Nej, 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 nej. Vi kommer til Jesus, og så tager vi imod ham. Og så tager vi det å på os, han giver os. Til mit å er gavnligt, og min byrde er let. Amen. Så der er bare en fantastisk tretrinsraket her efter sin lidelse. Og så dør vi. Jeg vil ikke dø. Jamen, det er meget, meget fornuftigt at dø. Det er vældig, vældig vigtigt og godt at dø. Dø fra dig selv. Dø fra dit kød. Hold fast, hvor du slipper for mange problemer. Du kan, hver gang djævlen han kommer til dig og frister dig, så siger du, jeg er død. Og hver gang Jesus han kommer, så siger du, hej Jesus, her, jeg lever. Det er det, dåben handler om. Det er det, vi skal prøve at praktisere næste weekend. Jeg dør med Kristus, og så opstår jeg med Kristus. Okay, den proces, lidelse og død. Og hvad sker der så? Så trådte han frem. Efter du har været igennem lidelsesprocessen, og efter du er død fra alt dit eget, og fra dine planer, dine ting og sager, og alt det Gud ikke har ønsket, du skal ind i, efter du er død fra det, så træder du frem. Pludselig så står du frem der, ikke i din egen styrke, din egen kraft, men så står du frem i Guds kraft, så står du frem i hans nåde, så står du frem i hans retfærdighed, så står du frem i hans ånd. Halleluja. Amen. Prædiken nummer 2 i dag, også gratis. Jesus trådte frem for det med mange beviser på, at han levede. I det han i 40 dage viste sig for dem og talte om Guds rige. Og da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen havde lovet. Om det har I hørt mig sige, Johannes døbte med vand, men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage. Mens de nu var sammen, spurgte de ham, her er det nu, du vil genoprette riget for Israel. Han svarede, det er ikke jeres sag at kende tider eller timer, som faderen har fastsat af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende. Amen. Fantastisk, de er meget interesserede i det nuværende og det derværende. Nu kommer der en konfrontation med mørket. Nu endelig kommer Guds rige til syne. Jesus han siger, bland jer udenom det der. Det, det handler om, det er, at I midt i den her verden bliver fyldt med den Helligånd. Vi kan diskutere de sidste tider herfra til de sidste tider er færdige. Vi kan diskutere det. Og jeg kommer ind på det her i dag lidt, hvis vi får tid til det. Kom ind på det. Men hey, det handler om, siger Jesus. I skal få kraft, når den hellige ånd kommer over jer. Det er det handler om. Amen. Johannes døbte med vand, men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage. Det handler om at være fyldt med den hellige ånd. Amen. I skal ikke koncentrere så meget om alt det der. Bare være fyldt med den hellige ånd, så bliver I bumhammerne stærke, så får I kraft fra Gud. Jeg var sammen med nogle mennesker for nylig her, som sagde, David Hansen, jeg er i hvert fald ikke karismatiker. Og jeg vil ikke være karismatiker. Og jeg er ikke, det er ikke noget for mig, det der med karismatiske menigheder osv. Det er helt okay. Gud vil sige dig, det hvor du er, og det du gør osv. Helt fint. Men jeg har da lidt svært ved at være en Jesus troende og ikke være karismatiker, for Jesus han var da godt nok karismatisk og der baskede. Ja? Han var der den, der sagde, kom og bliv fyldt med den hellige ånd. Han var der den, der rejste de døde op. Han var der den, der gav sin hellige ånd, så vi talte i tunge. Han var der den, der udfriede de bundne. Der skete der godt nok ting og sager der, hvor Jesus var. Det er da godt nok svært ikke at være karismatiker, når man er en troende, synes jeg. Man skal virkelig tage sig sammen. Det er virkelig en beslutning, man skal tage.
Det er helt fint. Gud er god og elsker sit folk. Halleluja. Lad Guds Helligånd komme og være og tage imod den Helligånd, sådan som du nu kan, på den måde du nu kan. Men der er der meget, meget kraft i det der med det karismatiske. Hva? Der er meget liv i det. Når I får den Helligånd, siger Jesus, I skal døbes med den Helligånd ned i den Helligånd. Og når I får den kraft, når I får den dynamik, dynamos, kom over jer, så skal I være mine vidner. Og der har du så både Jerusalem, det er lokalt, og Judæa, det er regionalt, og Samaria, det er så internationalt. Og til jordens ende, det indebærer også tidsmæssigt, indtil jeg kommer. Kraften skal være over jer, indtil jeg kommer, og til verdens ende også, og så videre. Så kommer Jesu himmelfart, vers 9. Da han havde sagt det, der blev han løftet op, mens de så på det, og en sky tog ham bort fra deres øjne. Som de nu stirrede mod himlen, mens han for bort, se, der stod der to mænd i hvide klæder hos dem. De sagde, hvorfor står I og ser op mod himlen, Galilæer? Den Jesus, som er blevet taget bort fra jer til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham far op til himlen. Så vendte de tilbage til Jerusalem fra Oliebjerget, som ligger tæt ved Jerusalem, kun en sabbatsvej derfra. Da de var kommet ind i byen, gik de op i salen ovenpå, hvor de plejede at opholde sig. Peter og Johannes og Jakob og Andreas, Filip og Thomas, Bartolomeus og Matthæus, Jakob, Alfæus søn og Zeloten Simon og Judas, Jakobs søn. Og så kommer den her vidunderlige sætning, som gælder for jer, der tror på, at frelsen skal komme til hele jeres hus. Fordi der var et tidspunkt i Jesu liv, hvor hans brødre og hans mor, de stod udenfor. Og de synes han var ved at være virkelig gagag. Han var helt ekstrem. Han var helt ved siden af. Så de stod der udenfor og var meget nervøse. Og Jesus han sagde, nej, her er min mor, her er min søster og min bror. Og pegede hen på sine disciple. Men Jesus, han havde tro for sin families frelse. Amen. Så står der her i vers 14, de holdt alle i enhed fast ved bønden. Det er en god ting, Otto. Hva? Det er en god ting, jeg forbeder. De holdt alle i enhed fast ved bønden, sammen med kvinderne og Jesu mor Maria og hans brødre. Fantastisk. Hans familie kom ind i pinsevækkelsen. Amen. Hans familie kom ind til det der vækkelsesmøde og blev fyldt med den Helligånd, som vi læser. Okay, hvordan i alverden får vi Kristi himmelfarts episoden eller hændelsen, eller det skete her. Hvordan får vi det her sammen med vores hverdag, hvor vi skal hente børn i børnehaven og lave kaffe til mor, og vi skal købe ind, og vi skal leve vores liv. Hvad kommer det mig ved? Ved du hvad, det er fordi, vi skal tænke på, at vi lever i en åndelig dimension. Vi lever i et spændingsfelt mellem lys og mørke. Vi lever i en åndelig verden mere, end vi lever i en fysisk verden, og vi bliver en gang imellem nødt til at forestille, eller ikke forestille os, men bliver nødt til at fokusere på den åndelige verden, jeg er en del af. Den er voldsom, voldsom virkelig. Den er kraftfuld. Han får til himmels, og han kommer tilbage på samme måde. Meget, meget overnaturligt. Meget, meget stærkt. Meget, meget voldsomt. Guds frelsesplan er overnaturlig. Den er mangedimensionel. Den kan ikke pakkes ind i nogle få ting, og den kan ikke pakkes ind i en lille teologi. Guds frelsesplan er voldsom fra skabelsens dage og indtil vi er hjemme i herligheden. Og måske også derefter, hvem ved. Amen. Der står, at det er et evigt evangelium, vi forkynder. Vi var til præsteseminar her for nogle tid siden, 14 dage, eller 3 uger siden måske. Du var der ikke hele tiden, Ulrik, men vi havde sådan et seminar på en camp heroppe i Nordjylland, 15 præster, hvor vi sammen, hvor vi diskuterede og talte sammen om, hvad er evangeliet, og hvad er det for et evangelium, vi prædiker i dag? Hvad indeholder det? Hvad indebærer det? Og vi havde nogle timer sammen, hvor vi lagde nogle ting frem og talte sammen om det, og så videre. En af præsterne kom og sagde, da han tog hjem fra os, så sagde hans kone til ham, nå, hvad skal I så lave i den studie der? Ja, vi skal tale om, hvad er evangeliet? Nå, sagde hun så til ham, det er der på tide at finde ud af det. Og det er selvfølgelig rigtigt nok. For hvordan forkynder man evangeliet? Hvad indeholder evangeliet? Hvad er kernen i evangeliet? Og samtidig, hvad er bredden? Hvad er styrken? Hvad er kraften i evangeliet? Er det kun for vores tid? Var det kun for den tid? Er det også for fremtiden? Er det for ny generation? Ja, selvfølgelig er det det. Det er et evigt evangelium. Jeg tog alle de der sætninger frem, som står omkring evangeliet. Hvordan evangeliet betegnes og hvordan de forkyndte evangeliet i apostlenes gerninger. Alle de der elementer frem for at finde ud af, hvad er der pakket sammen i evangeliet? Og det er så voldsomt. Du kan ikke bare pege på 3 skridt til frelse, det er evangeliet. Ah, det er det selvfølgelig. Men det er samtidig, altså et barn skal ikke fare vild. Børnene herinde farer ikke vild, når de får evangeliet. Men en professor, han kan bruge en evighed til at studere evangeliet, uden at finde hele enden af det. Amen. Så dybt er det, så stærkt er det, så voldsomt er det, så kraftfuldt er det. Og vi var i hvert fald enige om én ting, det er, at det er ikke så tit, vi forkynder hele historien. Det er ikke så tit, vi tager hele historien med.
hele evangeliets historie. Vi tager nogle små elementer ud, og vi tager det, der hjælper os til vores bønneliv, og vi tager det, der hjælper os til vores ægteskab og familieliv og økonomi, og vi tager det, der hjælper os til at klare vores problemverden osv. Men hey, en gang imellem må vi godt, eller jævnligt, bliver vi nødt til at lægge det hele frem, og så sige, sådan er evangeliet. Og det kan vi slet ikke nå i dag. Og jeg er slet ikke i stand til at gøre det heller. Men vi kan tage en lille ting frem, som passer måske ind i den tid, jeg føler, vi lever i. Nu taler jeg lidt profetisk, fordi jeg tror, at vi lever i en meget, meget alvorlig tid. Meget mere alvorlig, end vi bilder os ind. I ved en frø. Ved I godt, en frø, når man putter en frø ned i en elkoger med vand. Putter den der ned i. Og så tænder du. Og det er da synd, det må man da ikke, David Hansen. Nej, det må man selvfølgelig ikke. Men frøen, den er nede i vand, og den har det godt i det her vand. Det er dens element. Og så tænder du for elkogeren. Og temperaturen stiger, og temperaturen stiger, og temperaturen stiger. Og frøen, den har det stadigvæk godt. Og det, jeg ved ikke, hvornår hopper den ud, eller hvornår dør den. For på et eller andet tidspunkt, for sent, oplever den, at den er blevet kogt. Den er bare tilpasset sig temperaturen, som den er steget 20 grader, 30 grader, 35 grader, 40 grader, 50 grader, 60 grader, 70 grader, 75 grader, 80 grader. Og da den når 80-85 grader, whoops, så bliver det, nå, det er pludselig varmt, ja, og så er den død, den er kogt. Den har ikke opdaget, den har bare tilpasset sig tingene. Og det er det, der er min, ikke min frygt og min ængstelse, men det er det, der i hvert fald skærper min ånd, det er, jeg er bange for, at vi tilpasser os den tid, vi lever i, så meget, så det er for sent. Det er for sent lige pludselig. Lige pludselig, så er det for sent. Derfor siger Jesus hele tiden, våg og bed. Derfor taler han Jesus om de sidste tider, fordi de sidste tider, de kommer lige pludselig. Så er de der, lige pludselig, så er det dommen. Og jeg er ked af det for jer unge mennesker, for vi vil gerne gifte, så vi vil gerne have børn og i hus og hjem og bil og alt det der. Og nogle af jer tager fået, så vi kan sagtens tale om de sidste tider. Det er derfor, at når du er sammen med ældre mennesker, så elsker de at tale om de sidste tider. De elsker at tale om Israel og de sidste tider. Det er ikke til at holde ud og sidde sammen med ældre mennesker. De vil bare tale om de sidste tider, de sidste tider, de sidste tider, mig her og der alle vejene. Og så siger jeg til dem, jamen det er fint, vi skal tale om de sidste tider. Men de sidste tider, det er jo også en høsttid. Amen. Det er forfærdelige tider, men det er også de bedste tider. Og den side kan jeg bedst lide. Er det okay? Jeg kan bedst lide den bedste side der, hvor vi skal missionere, vinde verden for Jesus, hva'? Hvor vi skal gå ud i alverden og forkynde evangeliet. Den kan jeg godt lide, den side der. Lad os høste. Han siger i sit ord i Lukas, det 19. kapitel, siger han, arbejd indtil jeg kommer. Eller på engelsk, occupy until I come. Besæt landet. Indtag landet. Og jeg elsker bosætterne nede i Israel. Jeg synes, det er fantastisk. Og nu vil Søvndal, han vil mærke de varer, de producerer. Bosætterne, de producerer. Jeg skrev på Facebook, det er alle tider Søvndal. God idé, så kan vi købe de varer, der kommer fra bosætterne i det såkaldte områder. God idé. Amen. Nå, den forstod I ikke. Nå. Lukas, det 17. kapitel. Nu er vi inde i det. Det her, det var indledningen. Kan I holde ud og høre på mig? Undskyld, jeg er lidt begejstret. Jeg har bare levet i det her ord i lang tid. Lukas, det 17. kapitel. Og det står også i Matthæus 24. Nu tager vi 17. Der står fra vers 24. Som lynet lyser fra den ene ende af himlen til den anden, når det lyner. Sådan skal menneskesønnen vise sig på sin dag. Men først skal han lide meget og forkastes af denne slægt. Det er det, der er sket. Det er det, vi har læst om. Så står der i vers 26, og som det var i Noas dage, sådan skal det også være i menneskesønnens dage. Og der indlæser vi de dage, hvor han kommer igen, som han får til himmels. De spiste og drak, giftede sig og blev bortgiftet lige til den dag, da Noa gik ind i arken og syndfloden kom og udslettede dem alle. Amen. Kender I det skriftsted? Ja, det gør I de fleste af jer. Som det var i Noas dage, sådan skal det være i menneskesønnens dage. De spiste og drak, giftede sig, og blev bortgiftet lige til den dag, da Noa gik ind i arken, og syndfloden kom og udslettede dem alle. Jamen, er der noget galt med at gifte sig? Er der noget galt med at gifte sin søn eller sin datter til at blive giftet? Er der noget galt med at spise og drikke? Hallo? Det kan forstås på mange måder, det her skriftsted. Og den første måde, som vi normalt præder, det livet går.
Frøen, den ligger i kogen. Den ligger der i elkåren. Vi lever der i den der verden. Vi spiser og drikker, og vi gifter os, og vi stifter familie, og vi lever vores liv, og tingene, de kan bare køre, som de plejer. Sådan kan det godt forstås, tror jeg. Og sådan er det vel også ofte blevet udlagt. Og det er bare en voldsom dom, der kommer over dem, der gifter sig og bortgifter sig. Og spiser og drikker, for pludselig så er undergangen over dem. Hvad har de gjort forkert? Hvad har de gjort forkert? Ja, sandsynligvis det indikerer her, at de har tilpasset sig verden. Og tilpasset sig samfundet, og tilpasset sig tidsånden, og tilpasset sig kulturen og mentaliteten. Hold da op, mand, hvor har vi tilpasset os. Hold da op, hvor har vi afstemt vores temperatur, vores værdier mange gange, efter hvordan det er i verden. Nå, men det jeg også ser her, og det jeg har mediteret på den her uges tid, der står, de spiste og drak. De giftede sig. Og bortgiftede sig lige til den dag og så videre. Og så spurgte herren, hvem er de? Hvem er de? Det var dem, der var på Noas tid. Ikke også? Det var dem, der var på Noas tid. Og I kan huske, for mange år siden, der talte jeg, eller for en 3-4 år siden, talte jeg om nogle af de her ting. Jeg vil gerne tage det frem igen, for det er meget, meget aktuelt for mig i min ånd, kan jeg mærke. Hvis du går i 1. Mosebog, det 6. kapitel, hvor du har Noas tid beskrevet. 1. Mosebog, det 6. kapitel. Undskyld, I får en lille bibeltime i dag. 1. Mosebog, det 6. kapitel. Der står der om, hvordan det var på Noas tid. Lad os gøre det så, I får den. Da menneskene begyndte, står der i vers 1 i kapitel 6 i 1. Mosebog, da menneskene begyndte at blive talrige på jorden og fik døtre, så gudsønderne, at menneskedøtrene var smukke. Blandt dem tog de, sig alle de koner, de havde lyst til. Da sagde Herren, min livsånd skal ikke forblive i mennesket generelt for evigt. De er dødelige, deres levetid skal være 120. Vers 4, dengang gudsønderne gik ind til menneskedøtrene, og fik børn med dem, men også sidenhen, læg mærke til det, men også sidenhen. Sig det sammen med mig, men også sidenhen, var der kæmper på jorden. Det er heltene, navnkundige mænd fra ældgamle dage. Gudsønderne, det her det er de faldne engle, udstødt af himlen. Faldne engle kom ned på jorden og blandede sig, infiltrerede sig, på Noas tid i menneskeheden. Det er sådan, det står. Det kan enhver ligesom forestille sig. Eller se sort på hvidt, det er sådan, det står. De kom ned og infiltrerede sig. Det vil sige, på Noas tid var der kun én retfærdig slægt. Var der kun én ren slægt. På Noas tid var der kun ham og hans familie, der blev frelst i en tid med gudløshed, med dæmonisk aktivitet, med en voldsom ond kultur. Hvor den onde verden, hvor de faldne engle havde infiltreret hele menneskeheden. Kan det virkelig der så gøre, David Hansen? At engle, og i dag der kommer ikke til at skille mellem faldne engle og dæmoner, I kommer til at bruge det inde, men selvom det måske nok er forskelligt. Faldne engle eller dæmoniske kræfter, kan de blande sig, kan de intimidere, kan de involvere, kan de penetrere sig ind i menneskeheden? Sorry. Nephilims på hebraisk. Frugten af den der, af det samleje, for at sige det lige ud, mellem dæmoniske kræfter eller faldne engle og de smukke kvinder på Noas tid, blev Nephilims, blev giganterne, blev kæmperne, blev Anaks sønner, blev Anaks slægt kananæerne. Så Gud han sagde, og det er jo det, vi har et problem med. Det er jo derfor, vi har et problem med mennesker, der har store spørgsmål til, hvordan kan Gud være så hård? Hvordan kan Gud være så ond? Hvordan kan han være så grusom, så hele verden på det tidspunkt? Nej, syndfloden glemte det, David. Det kan aldrig nogensinde være. Hey, verden var så infiltreret af helvedes kræfter. Så Guds kærlighed og Guds nåde og Guds nærvær og Guds væsen kunne ikke bære det længere. Så jeg stop. Vi må stoppe det hele. Vi må sætte en streg i sandet her. Færdig! Den infiltration fra disse gudsønner, fra disse dæmoniske kræfter, fra disse faldne engle, har ødelagt hele skaberværket. Men der er nogen retfærdige, Noah og hans familie. Prøv du at sætte dig i det sted, kære ven. At hele verden omkring dig er korrupt, åndelig korrupt, er åndelig falden. Hele verden omkring dig, der er kun dig. Har du nogensinde følt dig sådan?
Jeg er sikker på, at nogle af de unge på studiet, på deres studie, du på din arbejdsplads, dig i forretningsverdenen, dig på i kantinen, hvor du sidder, har følt dig fuldstændig alene og isoleret. Amen. Det er din lod. Jamen, skal vi ikke være lys og salt i verden? Skal vi ikke infiltrere verden med evangeliet? Jo, det skal vi. Vi er i den her verden, men vi er ikke af den her verden. Halleluja. Så Noah og hans familie blev frelst, men resten gik nedenom og hjem og døde i syndfloden. Men så stod der her, men også sidenhen. Det vil sige, det er ikke noget, der bare skete på Noahs tid. Det vil sige, det skete også sidenhen. Også sidenhen. Det vil sige, det hørte ikke op på det tidspunkt. Det vil sige, der stadigvæk pågår en infiltration af menneskeslægten fra de faldende engles side. Der foregår stadigvæk, og der er stadigvæk en frugt af den kobling, med det, der får biologiske konsekvenser mellem mennesker og faldende engle. David Hansen, det var ikke det, jeg regnede med at komme og høre i formiddag her. Jamen, jeg sagde til dig, at vi skal ind i den åndelige verden og forstå den åndelige verden, for det handler ikke om at hente kaffen lige nu. Det handler om at forstå, hvilken plan, hvilken frelsesplan, hvilket billede, hvilken spændingsfelt du lever i. Du ved, danskere, de tror, at her har du mørkesrige, en her er mørkesrige, her har du lysesrige, og så kan vi gå midt imellem og vifte med et lille hvidt flag. Så kan vi ikke bare få noget peace her? Der er ikke noget at komme efter. Du lever i et spændingsfelt mellem lys og mørke. Hallo? Du lever i en krig. Så også sidenhen. Og så går du over i Daniels bog, det andet kapitel. Og for det for sikkerheds skyld, må vi hellere gøre det så. Daniels bog, det andet kapitel. Og det er Jesus, der taler til os om, at som det var på Noas tid, de spiste og drak, de gav til ægte, og de tog til ægte. Og så er det jeg, i min lille private teologiske verden og bøn og profetisk forståelse, tror, at de det er dem, der kommer derfra, eller derfra, og infiltrerer sig heri. Så vi vil se, det er min påstand i dag, vi vil se en infiltration af Nephilims i vores tid, i vores verden. I Daniels bog, bare lige for at tage det nu i gang med at slå op her. I Daniels bog kan I huske den der statue, der er. Det medio-persiske rige, det græske rige, det romerske rige, og det babyloniske rige. De der fire der guld, hovedet er guld, skulderpartiet er sølv, og kroppen der er kover, og så fødderne er hvad? Alæer, ja. Et profetisk billede på den tid, der er for hele verdenshistorien. Og Daniel, han ser det her, og han forklarer det her billede til Nebukadnesar. Og så siger han om det der, der sker jo det fantastisk, og det er jo det vidunderlige, her kommer evangeliet, at der er en lille bitte sten. Der er en lille bitte sten, der bliver revet løs. En lille bitte sten kommer og rammer de her fødder af jern og ler. Og hvad sker der så? Det hele falder sammen. Verdenssystemet braser sammen, fordi Guds rige kommer. For den der lille sten, står der så, den kommer til at opfylde hele jorden. Wow, så skulle I sige halleluja. For det er sådan, det ender. Det er sådan, det ender. Verdenssystemet, ondskaben i den her verden, ender på den her måde, at Guds rige, som bor i dig og i mig, og som vi skal forkynde og udbrede, at det en dag kommer til at blive, på trods af, at det virker som en lille sten lige i øjeblikket, men så bliver det som en sten, der rammer lige i panden på Goliats. Og han falder. Halleluja. Jeg synes, det er en fantastisk beretning. Så Daniel, han siger her, og i vers 42, tæerne dels af jern ler. Det betyder, at kongeriget dels skal være stærkt og dels skrøbeligt. Når du så, at jernet var blandet med ler, betyder det, at de skal blande sig igennem ægteskab. What? Jeg tror, vi skal have stor politik her. De skal blande sig igennem ægteskab. Det vil sige, at jern- og lersystemet, som jeg tror, vi lever i nu om stunder, det er en blanding af dæmonisk aktivitet, af faldende engles visdom og kundskab og styrke og kraft, sammen med den menneskelige dimension. De skal blande sig igennem ægteskaber. Wow. Jeg har haft sjælesorg med mennesker. Jeg har haft sjælesorg med mennesker, som har levet ud i dyb synd. Dyb, dyb synd. Og efter de kom til tro, har de haft mange, mange natlige encounters med den onde, onde verden, som forsøgt at trænge sig ind på deres liv, rent fysisk, rent seksuelt, forsøgt at trænge sig ind på deres liv, og fortsætte deres onde gerning, som det var, dengang de levede derude i verden. Du tror, det er løgn. Men psykiaterne rundt omkring på vores afdelinger, jeg kan godt fortælle dig, de kan fortælle en hel del historier, som de ikke fortæller om. Og jeg kan også godt fortælle dig, nu nævner jeg ikke nogen navne på nogen rockstjerner,
og på nogle politikere, og på nogle kulturpersonligheder, og på nogle filminstruktører, og på nogle skuespillere, og på nogle musikere, som er af den her kategori, som er frugten af den onde verden og den naturlige verden. Hvis du, nogle gange når man sidder og zapper, så kommer man forbi MTV, og der skal man ikke vælge mange minutter eller mange sekunder, så ser du nogle billeder, og det er ikke pornografiske som sådan, så ser du nogle billeder af en verden, som er så vanvittigt bizarre. Du ser nogle rockstjerner, der er en stor kendt, jeg vil ikke bruge nogen navn, for så kommer vi til at diskutere det. Men der er en rockstjerne, som lige har været på Jakarta i Indonesien, og muslimerne de sagde, vi skal overhovedet ikke have hende til at være her. Vi skal overhovedet ikke, og de måtte aflyse det hele, for det var satans værk. Man skulle, en muslim, der kunne se det klart og tydeligt, regeringen sagde, stop det her, det er så ondt, det er så modbydeligt, det er så bizart, det er så forkert, det er så vanvittigt, så vi vil ikke tillade, at vores unge i Indonesien kommer ind og ser det her. Og du har set rockstjerner, du har set musik og hørt musik, og set billeder og set sceneshow, og vores børn ser det, og tegnefilmen er fyldt med det. Tegnefilmen er fyldt med en blanding mellem det naturlige og det overordentlige. Kimæreforskningen, ved du hvad det er? Jeg snakker med Peter Ørstrøm om det, der sad i etisk råd. I etisk råd i dag, der snakker man om helt seriøst, at den der blandingsmekanisme, blandingsprodukt mellem dyr og mennesker, helt aktuelt, foregår på vores laboratorier i dag, og man har bare et etisk problem. Hvad skal man gøre med resterne, når man har taget den lever ud, eller den der bustbytkirtel ud, som man har brug for som reservedel til mennesker? Når man har taget det ud af det produkt, hvad skal man så gøre ved resten af produktet, den menneskekrop med et dyrehoved, eller hvad det nu kan være? Det er så aktuelt, venner. Men nogle af de her ting, de lever jo og bliver profileret vældig, vældig højt, de der personer, de her skabninger, som vi snakker om. Og gå ned igennem historien, gå ned til oldgræsk og se statuen, se alt det der, som har været ned igennem vores kultur og historie, som vi siger, nå, det er en statue med dyrehoved, en tyrehoved på. Ja, tak skal du have, du. De har kendt det hele vejen ned igennem historien. Hvem har bygget pyramiderne? Ingen kan finde ud af det. Ingen forsker kan finde ud af det. Men moderne teknik kan man ikke finde ud af, hvordan de har gjort det. Hvad hedder Stonehenge? Listen. Mange, mange andre ting er sket ud over jorden, som er fuldstændig overnaturlige produkter af overnaturlige store skabninger, store mennesker, kæmperne. Og det kan godt være, at de ikke er fysiske i størrelse i dag, men de er stærke og voldsomme kæmper i ånden og i indflydelse og i kraft og i magt. En lille rockstjerne har en kolossal effekt på milliarder af mennesker. Kan I forestille jer det? Ved I hvad, venner? Jeg siger det her til, fordi vi bliver infiltreret. Nå, det er bare almindelige mennesker, der har noget fed musik og nogle fede billeder. Tak skal du have, du. Det er simpelthen født i helvede. Det er født, de billeder, det produkt, den der optræden, hele den der bizarre måde at være klædt på, den der øjenmakeup, som er et af kendetegnene på den faldende engels syn. Det er så voldsomt, Og hvis ikke vi sætter en grænse her og siger, der er faldende engle, som har infiltreret den her verden, og du kan læse om dem over i 2. Peters brev, og du kan læse om dem i Judas brev, og jeg har nogle gange læst de vers af de kapitler i 2. Peters brev, om de der forfærdelige mennesker, som går til den evige død. Det er som om, der slet ikke er nogen nåde, det er som om, der slet ikke er nogen som helst mulighed for dem. Der er bare et domsbudskab over dem. Og jeg spørger mig selv, hvad foregår der her? Hvad foregår der med de her? Gud, du er kærlighed. Du er vidunderlig. Og nu har jeg ikke tid til at læse Judas brev, for jeg anden Peters brev, I selv kunne lade mig læse det. Så siger du til dig, hold da op, det er stærke ord. Det er stærke domsord omkring nogle skabninger på den her jord, der vandrer på den her jord, som ikke kan være almindelige, naturlige mennesker. Som det var på Noas dage, sådan skal det blive ved menneskesøns komme. Amen. Jesu ord. Og min udlægning, og så kan du tage den, som du vil, og du kan lade være. Men jeg tror bare på, som Lukas han siger i det 17. kapitel, tror jeg det var, jeg nævnte det lige før. Lige før får jeg 17. kapitel, tror jeg det var. Eller er det det? 21. Tag jer i agt. Ja, det er 21. kapitel. Så jeres hjerte ikke sløves af svir og drukkenskab
og dagliglivets bekymringer, så den dag pludselig kommer over jer som en snare, for den skal komme over alle dem, der bor på jorden. Våg altid og bed om, at I må få styrken til at undslippe alt det, som skal ske, og til at stå for menneskesønnen. Amen. Kan vi få styrke til at genleve det her? Kan vi få styrke til at leve i den her verden? Det er det, Jesus han siger, vi skal. Vi skal våge og bede, vi skal være overvågne. Og vi må ikke lade os henfalde i den der almindelige medie. De kører rundt med os. De har besat vores samfund. De har besat universiteterne, for at sige det lige ud. De har besat kulturen, og de har besat kunsten. De har besat så mange ting. Medieverdenen. Har du tænkt på, hvor lidt der bliver sagt om alt det positive, Israel gør? Meget, meget lidt. Fantastisk, hvad Gud han gør i Israel og igennem jøderne over hele jorden i dag. Hvilken visdom og kundskab vi har hentet, men de bliver bare sortlistet. Har du tænkt på, at der aldrig er noget med Reinhard Bonkes kæmpe store møder nede i Nigeria med 3, 4, 5 millioner mennesker? Har du tænkt på, at der kommer aldrig en rapport, men så snart der er 100 muslimer, der demonstrerer et eller andet sted, så skal det ud i medieverden. Har du tænkt på, hvad det er, vi bliver udsat for? Det er de sidste tider, hvor løgnens fader, han kører rundt med klatten. Og hvis ikke du og jeg, vi lever fyldt af den hellige ånd. Og nu kommer den gode del af den prædiken, jeg har her i dag. Hvis ikke vi lever i Guds nærvær, så bliver vi forvirret i bedste fald. Og går fortabt i værste fald. Og bliver offer for det. Min sidste prædiken hedder Demons Can't Swim. Engelsk, det betyder, at dæmoner kan ikke svømme. Er I ikke glad for det? Hvorfor er I ikke glad for det? Hvorfor er I ikke glad for, at dæmoner ikke kan svømme? Hvad? Fordi vi er døbt. Amen. Fordi vi er døbt. I Lukas, det 10. kapitel, står der, at når en dæmon er drevet ud, så farer den rundt på tørre steder. Og vandrer rundt for at finde et sted, hvor den kan komme ind og være. Og få et bosted. Dæmoner opholder sig på tørre steder og skaber tørre steder. Du kan være sikker på, at når du kommer ind i en tør menighed, så er det fordi, at dæmonerne de har magt derinde i den. Du kan være sikker på, at ørken den er skabt af dæmonerne. Der hvor Israel og jøderne er, der overvinder de ørkenen. Men alle andre lande, der bliver de ofre for ørkenen, og ørkenen breder sig, og ørkenen breder sig. Djævlen er en ørkenrotte, gør alting tørt og gør alting trist. Nu nævnte jeg før, hvad de her kæmper, de kan gøre. Nævnte jeg pyramiderne? Ja, det gjorde jeg. Okay. Så der er ørken, og nede i pyramiderne, der har man fundet, eller inden i et land, man kunne komme ind, har man fundet små sædekorn, der er 3-4.000 år gamle. Og lige så snart man tager dem frem, de her små sædekorn, som har ligget dernede i mørket i så mange tusind år, tager dem frem og vander dem lidt. Hvad sker der så? Så spirer de. Så lige så snart der kommer vand, så bliver ørkenen overvundet. Lige så snart der kommer vand til, så flyr det onde. Og det jeg vil sige omkring vand i dag, det er, vi har været inde på det her, dåben. Kolossenserbrevet det 4. kapitel, Romerbrevet det 6. kapitel. Og i det hele taget, den som tror og bliver døbt, skal blive frelst. Og nu snakker vi ikke bare for en type dåb, vi snakker bare om at blive døbt i troen på Jesus Kristus. Halleluja. Og jeg tror på neddykkelse. Amen. Og vi tror på, at folk skal tro på det her og leve i den her dimension. Amen. Og jeg er sikker på, at vi skal give den der dåbshandling, som vi har haft, og som vi har, som vi praktiserer, en meget større, meget, meget større effekt og meget større vægt, så det gamle, det dør. Det, der hører døden til, og dæmonerne til, og mørket til, og der siger ikke, at alle folk, der bliver døbt i det, de har været dæmonbesatte, men der skulle der nok sidde en eller anden lille grimmen eller her eller der, ikke også? Hvad? Det kender jeg da fra mig selv i hvert fald, måske et par stykker eller flere, at ting og sager, ned i vandet, halleluja. Og hvad sker der nede i det vand der? Hvad sker der nede i det vand der? Kødet det dør, det gamle menneske dør. Amen. Og jeg tror også, der sker en åndelig effekt. Og hvis ikke vi tager den her dåbs sandhed ind over os, så kan det være, at vi svækker vores trosliv. For dåben er et skridt fra død til liv. Amen. Fra død til opstandelse. Fra svaghed til kraft. Halleluja. Halleluja. Etiopien. Der blev frelst derude i ørkenen. Der var lidt vand. Der var lidt vand ude i ørkenen. Der var lidt vand. Han kom til tro. Han sagde, hvad hindrer mig? Og de steg ned i vandet. Og hvad gjorde han bagefter? Den her lille mand, ensomme mand, han drog sin vej med glæde.
og han blev den første Afrika-missionær. Amen, og Etiopien blev et voldsomt stærkt kristent land. Halleluja. Så dåben er det sted, hvor du kan bekende dig til Kristi herredømme i dit liv. Og dæmonerne og faldende engle og verdens kultur, kottet af i Jesu navn. Jeg står op til et nyt liv, et nyt fællesskab, en ny verden, Guds rige, Guds kraft. Halleluja. Det står jeg op til igennem min dåb. Skal vi sige det til os selv? Når vi tænker tilbage på den gang vi blev døbt, hvordan vi end blev døbt, tænker det, ja, jeg gik dåbens vej. Jeg gik ned i vandet, og dæmonerne kan ikke svømme. Jeg kan svømme i den hellige ånd, og jeg kan svømme i troen på Jesus Kristus. Halleluja, og komme videre med mit liv. Den anden måde, du kan få det der vand til at rene ind over dit liv, så dæmonerne og faldende engle og verdens kultur ikke længere skal dominere dig. Det er ved Efeserbrevet 4. kapitel, ved at lade sig rense i ordets vandbad. Jeg ved godt, at nogen forstår det også som dåb, men jeg synes, jeg forstår det kun som, at Guds ord er det rene, pure ord, som fornyer mit sind og som renser mit sind. Og jeg kalder det for ordets vandbad, som der vist nok står i den gamle oversættelse. Ordets vandbad. Det vil sige, og ved du hvad, jeg kender da nogenlunde min Bibel, men jeg skal da lige love dig for, når jeg læser min Bibel, og det håber jeg sandelig også, I gør rigtig, rigtig meget, så bliver min tankeverden, den bliver renset. For jeg bliver så fornuftspræget og påvirket af den kultur og den logik, der er i den her verden, og den forståelse, der er i den her verden omkring mand, kone, børn, forældre, penge, og hvad ved jeg, jeg bliver så optaget og så indoktrineret af tidsånden. Er I med? Jeg bliver så påvirket af den. Og så når man læser Guds ord, siger jeg, er det rigtigt? Står det virkelig i Guds ord? Står det virkelig, at du ikke skal være en livsnyder, men en livsyder? Ej, ikke lige det skriftsted, men det er det, der ligger i det. Det er slut med at være livsnyder som en kristen. Hallo? Hallo? Der fik vi ikke mange ammen der. Det er slut med at være en livsnyder. Nu skal der være en livsyder. Yde liv. Formidle liv. Giv. Elske. Halleluja. Investere. Tjene. Amen. Åh, David Hansen, det er godt nok hårdt det her i dag. Ja, det er også hårdt ved mit kød. Det har det været hele ugen. Lad sig rense i jordens vandbad. Lad sig rense i jordens vandbad. Gør det, der er ret. Gør det, der er ret. Lad sig korrigere Guds ord. Elske og tilgive. Tale sandt. Administrere ret. Leve i retfærdighed. Og så videre, så videre. Amen. Skal vi sige, renses i jordens vandbad. Renses i jordens vandbad. Renses i jordens vandbad. Renses i jordens vandbad. Så når vi læser et kapitel eller to eller mere, så bliver vi renset af jordens vandbad. Den sidste del, af den her, vi bliver renset, vi får vandet ind over os, når vi døbes, når vi får vores vandbad, og den sidste del, det er Johannes 7:37. Den, som tror på mig, fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Det talte han om den ånd, der skulle blive givet. Det er altså den hellige ånd. Er der en måde, du kan bevare dig selv fri fra faldende engle og dæmoners påvirkning og tankebygninger, så er det ved at være fyldt med den hellige ånd. Den hellige ånd skal vejlede os til hele sandheden. Amen. Den hellige ånd skal give os klarhed og åbenbaring. Taler I godt i nye tunger? Lad jer fylde af den hellige ånd. Lad jer fylde af den hellige ånd. Halleluja. Jeg har sagt det så tit og siger det gerne igen. Reinhard Bonke blev spurgt, hvor lang tid kan kristen have dæmoner? Så sagde han, hvor lang tid kan en flue sidde på et glødende stykke jern? Hvor lang tid kan dæmoner påvirke og præge og dominere dig og mig? Faldende engle, uanset hvad de hedder, hvor store de er. Jeg synes, beretningen om David og Goliat, den giver mig et helt nyt perspektiv her. Den her lille hyrdedreng, han kommer ind der, renset i jordens vandbad, lever i lovprisning og tilbedelse derude med dyrene. Og så kommer han ind, og så ser han verdenssystemet stå der, som har skabt frygt i hele forsamlingen, hva'? Så kommer han ind der og ser og hører det der mediegigant, som Goliat er, der råbte i 40-20 dage. Hver dag doserede han hele israeliternes hær. Og hver dag styrkede han sin egen hær med sit budskab. Truede og hundede. Jeg ved ikke, om du oplever det. Jeg oplever, når jeg ser verdens kæmper, hvad end det er politikere, kulturpersonligheder, filmmagere, eller det er rockstjerner, eller hvad de nu er, der ser bare en kæmpe. Og den kan meget, meget let skabe frygt i mit liv, og i dit liv, og i vores børns liv.
Den kan meget, meget let komme til at påvirke og dominere os, så meget, så vi er tilbage og gemmer os i vores huler, og går tilbage i vores huler, som israelitterne gjorde på Davids tid her. Men David, han sagde, hvem? Og hvorfor? Og hvornår? Hvor længe skal vi holde det her ud? Lad mig gå imod den der kæmpe. Amen.